Ja, han snupper på Rahilus venstre hånd i paraden. Godt venstre hook. Fanger, de stod flot i parade. Men den europamester er sej og bliver ved af den gang. Det er en hård og uvarmhjertig fight, den her. Stadigvæk har Søren oprejst overblik. Og det til hver han slår kropsdelen, så vil det komme munden op på Rahilu. Glemmer angreb Søren. Har definitivt i den her omgang bevist, at han er der endnu og vil endnu. Kunne han dog bare lande den højre. Fanger alt dette i parane. Godt set. Igen er Rahilu for langt ned ad roden med det hoved. Ja, for en henstilling af kampføreren. Men i den omgang her er Søren helt klart kommet med ind i kampen. Og vi holder en meget kort pause for dramaet her i Aalborg. Det er dejligt, dyrene går ud det meste af året. Jeg føler mig tryg ved, at kødet bliver så godt kontrolleret. Jeg vil gerne betale lidt mere for noget, der er så mørt. Gourmet-okse, reserveret til dig, der handler i Superbrugsen. Tilbage i arenaen. Der bliver handlet i Sørens hjørne. Der bliver forhandlet. Det er ikke til den unge danske udfordrers fordel. Rahilu er stadig europamester. Søren Søndergaard kan ikke fortsætte med den skade over det venstre øje. En skam og en stor kamp, men vi må nok erkende, at sådan som det gik i dag, så er det franskmanden måske der. Ja, men altså, vi må også godt vi må lægge de nationale chauvinistiske briller væk. Han er en stor champ. Mens vi sidder her midt i den kogende arena, dramaet er forbi, må vi lige undskylde, at nyhederne TV3 direkte, der ellers altid er så præcise, bliver lidt forsinket. Synd for Søren. Og midt i sorgen, set med danske øjne, må vi erkende, at franskmanden, som nu 3 gange kom til Danmark, trods alt er et mandfolk og et bokser af høj karat. Han er en god champ. Han er en ægte champ. Han er en af fagets gode håndværkere, der samtidig har nogle greb derinde i en ring, der gør ham så enormt svær. Jeg mener egentlig, at han er lidt mere end håndværker. Han er lidt mere end gennemsnitlig. Så han har sagt, selvom vi er de bedste venner i verden, så vil jeg ikke tage ansvaret for, at du går ud til 10. omgang. Og dermed blev det altså, Søren rettede sig efter, hvad Patty Burns sagde. Herfra, hvor jeg står, kan jeg sige, at han har en meget, meget dyb flænge. Og det vil være helt uforsvarligt, hvis Søren skulle fortsætte. Det er helt udelukket. Søren, jeg vil bede dig om at gå ind på midten. Selv Gert Bo står og siger ved siden af, at det er helt korrekt, at bliver stoppet. Vi kan kun sige, at Søren Søndergaard kommer ikke ud til 10. omgang. Og derfor har vi en europamester, som stadigvæk hedder
professionel bokseforbund Jørgen Husum til stede, og supervisoren Walter Wiel. Ja, stadig champ Khalid Rahilou viste sit store format, evnerne til at bevæge sig rundt i ringen, give de skæve vinkler, de ting han kan, venstre og højre, 1-2-støden, så flot. Vi har altså endnu en gang, og stadig europamester Khalid Rahilou. Og så ved jeg, at Søren Søndergaard har lige bedt jer om at være stille og ikke Søren meget gerne sige et par ord til jer. Jeg kan skuffe mig selv og alle dem, der er mødt op her i dag, og specielt dem, der har støttet mig i træningen hertil. Jeg gjorde mit bedste, det var ikke nok i dag. Jeg tabte til en bedre mand. Tak. Det er en ung atlet, som også i nederlaget kunne være så stor og sige, at jeg tabte til en bedre mand. Jeg gjorde mit bedste. Jeg har skuffet mig selv. Jeg har skuffet alle dem, der hjalp. And back to Joe Marola. The judges, Billy Graham, Dan Ackerman and Jack Milicic. The timekeeper of the bell is Bob Olsen. Counting for the lockdown seconds, alternate referee Luis Rivera. In the ring at this time, the man in charge of the scheduled 12th round North American Boxing Federation Light Heavyweight Championship is referee Frank Adams. And our boxing fans, introducing the principals. First in the blue corner, wearing the white trunks with the black trim. He